Endnu en gang velkommen til gudstjeneste her i KLT. Døren den vil være åben for alle, når vi igen kan samles fysisk, hvilket vi håber, vi snart får lov til. Og vi vil også holde nave sammen her i dag. Så alle, der vil være med, find lige lidt brød og eventuelt vin eller saftevand frem. Og stil eventuelt på pause, mens I gør det. Ellers vil vi starte med at synge op alt den ting, som Gud har gjort. For alle ting, som Gud har gjort, hans herlighed er at lyse. Det mindste han har skabt er stort, og kan hans magt bevise. Gik alle konger frem på rad, i deres magt og vælde, de mægtede ej det mindste band, at sætte på en hælde. Det mindste krans jeg undrer på, i skoven og i dale, hvor skulle jeg den visdom få, om det kun ret at tale. Hvad skal jeg sige, når jeg ser, at alle skove brændte, de mange fugles vinger sker, og under Herrens himmel. Hvad skal jeg sige, når jeg går, men blomsterne i hænge, og fuglesangen sammen slår, som tusind harpestrenge. Hvad skal jeg sige, når vi ser i havets dybe grunde, undrer så lidt kan kigge ind, og ser så mange munde. Hvad skal jeg sige, når jeg ser, hvor stjerneflokke blinker, hvor vinden er imod mig hen, og hvor til himlen vinker. Hvad skal jeg sige, når jeg op til Gud i ånden farer, og ser den store himmeltop af blide engleskare? Hvad skal jeg sige, mine ord vil ikke meget sige, for Gud, hvor er din visdom stor, din godhed, kraft og rige. Opstemmer alle folk på jord, med fulde toner sammen. Halleluja, hvor Gud er stor, og himlen svarer amen. Jeg nåede være med jer, og fred fra Gud, vor Far og Herren Jesus Kristus. Lad os alle bede. Herre, vor Gud himmelske Far, vi takker dig for hver ny dag, vi får. Tak for fred, og tak for sundhed. Tak for alt, du har skabt. Tak for din livgivende og frelsende ord til os, og at vi også må bruge dine sakramenter. Tak for dem, du har givet os at være familie og næste for i hverdagen, og hjælp os, at vi ikke forbigår dem, som andre ofte overser eller glemmer. Herre, hold du os fast ved dit ord. Giv os Helligånden til at lede og styre os efter dine vilje og bud. Beskyt os mod djævelens fristen, som vi skal høre om i dag. Derfor beder vi treenige Gud. Hjælp enhver imod ulykke og fare. Trøst og styrk du alle, som er syge og sorgfulde, enten de er fjern eller nær. Velsign og bevar din hellige kirke og menigheder, og også os i den. Velsign og bevar dine hellige sakramenter og bud. Lad dit ord have frit løb iblandt os, for at dit rige med retfærdighed, fred og glæde i Helligånden må udbredes og vokse
og nådens lys må skinne for alle, også dem, der sidder i mørket og i dødens skygge. Herre, hold din beskærmende hånd over vores folk, over vores land, over vores dronning Margrethe og hendes hus, vores øvrighed, ja verdens ledere, ja alle. Giv du dem og os nåde, fred og velsignelse, at vi alle arbejder for fred og rolighed, så dit hellige navn bliver æret og fremmet. Tak, at vi må komme frem for dig, Herre. Tak, at vi må bekende vores synd og vores utilstrækkelighed, og alligevel vi os elsket af dig. Ja, at vi ved nabobordet mindes på, at vores syndetavle er vasket ren i troen på dig, Jesus, som korsfæstet og opstanden. Vi beder dig, åbn vores hjerter og ører til at tage imod dine ord her i dag, ja hver en ny dag. Hjælp, at vi aldrig må slå frelsesbudskabet hen i vejret, at i dovenskab undlade at høre eller gå efter det. Lad os i stedet leve i Guds frygt, og hver dag vokse i tillid til din barmhjertighed, og til sidst blive til evig tid salige ved din søn, Jesus Kristus, vor Herre, som med dig leve og regere i Helligåndens enhed, en sand Gud fra evighed og til evighed. Amen. Så vil vi syng evangeliet om Jesus. Syng evangeliet om Jesus, så enkelt og varmt du formår. Syng om den rejsende kilde, som åben for alle står. Syng, ja, syng evangeliet for hver eneste sjæl på vor jord. Syng for enhver, som vil høre det salige livets ord. Syng evangeliet om Jesus, fortæl dette herlige navn. Syng om den evige glæde, som venter i fredens havn. Syng, ja, syng evangeliet for hver eneste sjæl på vor jord. Syng for enhver, som vil høre det salige livets ord. Syng evangeliet om Jesus, hvor sjælen kan vindes med sang. Syng om den frelsende nåde, som frigjør fra syndens tvang. Syng, ja, syng evangeliet for hver eneste sjæl på vor jord. Syng for enhver, som vil høre det salige livets ord. Syng evangeliet om Jesus, det fjerner bekymring og nød. Syng om det blod, som har vundet og frelser fra synd og død.
for en mand, som den hører. Det særlige livets ord. Det særlige livets ord. Det særlige livets ord. Og dagens evangelietekst, den står i Matthæus 4, vers 1-11, og det er om Jesus, der fristes i ørkenen. Så blev Jesus af ånden ført ud i ørkenen for at fristes af djævlen. Og da han havde fastet i 40 dage og 40 nætter, led han til sidst sult. Og fristeren kom og sagde til ham, hvis du er Guds søn, så sig, at stenene her skal blive til brød. Men han svarede, der står skrevet, mennesket skal ikke leve af brød alene, men af hvert ord, der udgår af Guds mund. Der tog djævlen ham med til den hellige by, stillede ham på templets tinder og sagde til ham, hvis du er Guds søn, så styrt dig ned, for der står skrevet, han vil give sine engle befaling, og de skal bære dig på hænderne, så du ikke støder din fod på nogen sten. Jesus sagde til ham, der står også skrevet, du må ikke udæske Herren din Gud. Igen tog djævlen ham med sig, denne gang til meget højt bjerg, og viste ham alle verdens rige og dens herlighed. Og sagde til ham, alt det vil jeg give dig, hvis du vil kaste dig ned og tilbede mig. Der svarede Jesus ham, vi bort, Satan, for der står skrevet, du skal tilbede Herren din Gud og tjene ham alene. Der forlod djævlen ham, og se, der kom engle og sørgede for ham. Amen. Og lad os starte med en lille bøn. Kære Gud, vi beder dig om, at du nu vil tale til os ved din hellige ånd, sådan at vi må se, hvordan vi skal bestå, når fristelse møder os i hverdagen. Amen. Og synden, den kom jo ind i verden ved et menneske. Sådan skriver Herrens apostel Paulus til romerne. Og ved synden, dermed døden. Og sådan trængte døden igennem til alle mennesker, fordi alle syndede. Og Paulus fortsatte så, ligesom de mange blev syndere ved det ene menneskes ulydighed, Adam. Sådan skal også de mange blive retfærdige ved en enestes lydighed, Jesus, Guds søn. Og for dagens gammeltestamentets lektie, 1. Mosebog 3, 1-19, der hører vi jo netop om fristelsen og faldet i paradisets have, og dermed menneskehedens fald. Lad os lytte med. Slangen var den snedigste af alle de vilde dyr, Gud havde skabt. Og den spurgte kvinden, har Gud virkelig sagt, at I ikke må spise af træet i haven? Kvinden svarede slangen, vi må gerne spise af frugten på træerne i haven, men frugten på det træ, der står midt i haven, har Gud sagt, at vi ikke må spise af og ikke røre ved, for ellers skal vi dø. Men slangen sagde til kvinden, vist skal I ikke dø, men Gud ved, at den dag I spiser af den, bliver jeres øjne åbnet, så I bliver som Gud og kan kende godt og ondt. Kvinden så, at træet var godt at spise af. Kvinden så, at træet var godt at spise af, og tiltrækkende at se på, og at det også var godt at få indsigt af. Og hun tog af frugten og spiste. Hun gav den også til sin mand, der var hos hende, og han spiste. Der åbnedes deres øjne, og de opdagede, at de var nøgne. Derfor syede de fine blade sammen og bandt dem om livet. Ved aftenstid hørte de Gud Herren gå rundt i haven. Der gemte Adam og hans kvinde sig for Gud Herren mellem havens træer. Gud Herren kaldte på Adam, hvor er du? Og han svarede, jeg hørte dig i haven og blev bange, fordi jeg er nøgen. Og så gemte jeg mig. Han spurgte, hvem har fortalt dig, at du er nøgen? Har du spist af det træ, jeg forbød dig at spise af? Adam svarede, kvinden du satte hos mig, gav mig af træet, og så spiste jeg. Gud Herren spurgte kvinden, hvad er det du har gjort? Hun svarede, slangen forledte mig til at spise. Der sagde Gud Herren til slangen, fordi du har gjort dette, skal du være forbandet blandt alt kvæg og blandt alle vilde dyr. På din bug skal du krybe, og støv skal du æde alle dine dage.
Jeg sætter fjendskab mellem dig og kvinden, mellem dit afkom og hendes. Hendes afkom skal knuse dit hoved, og du skal bide hende i hælen. Til kvinden sagde han, jeg vil gøre dit svangerskab plagsom og pinfuldt. I smerte skal du føde børn. Du skal begære din mand, og han skal herske over dig. Til Adam sagde han, fordi du lyttede til din kvinde og spiste af det træ, jeg forbød dig at spise af, skal af i jorden være forbandet for din skyld. Med møje skal du skaffe dig føde alle dine dage. Tjørn og tidsel skal jorden lade spire frem til dig, og du skal leve af markens planter. I dit ansigtsvæg skal du spise dit brød, indtil du vender tilbage til jorden, for af den er du taget. Ja, jord er du, og til jord skal du blive. Og læg mærke til, hvordan djævlen begynder sine angreb på mennesker. Han indleder med det forsigtige spørgsmål, har Gud nu også sagt, at det ikke er i orden det her? At I ikke må spise af træet i haven? Og sådan gør han det også i dag. Og derfor menes vi også i dagens episteltekst fra 2. Korinther 6, 1-2 på, at Guds hjælp og nåde kan vi ikke undvære i kampen her mod fristeren. Heller ikke i dag. For vi dumper i den ene gang efter den anden. Og vi har brug for tilgivelse. Vi har brug for hans hjælp fra hans ord. Paulus han skriver, som hans medarbejdere formaner jeg dertil ikke forgæves at have taget imod Guds nåde. Det hedder jo, i nådens tid bønhører jeg dig, på frelsens dag hjælper jeg dig. Se, nu er det den nåderige tid. Se, nu er det frelsens dag. Og i vores fadervor beder vi jo, led os ikke ind i fristelse. Bønnen Jesus har givet os, og som sin er givet videre til enhver, der er blevet døbt. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Sådan fortsætter det jo. For dit er riget, magten og æren. Og den bøn, den er ikke grebet ud af luften. Bønnen om at blive ledt igennem det, som vi hverken kan overskue eller klare selv, har sin klare begrundelse i, at han, som Jesus opfordrer os til at kalde for vores far, også er den, som har al magten, og som vi derfor alene skal have tilliden til, og også forvente alt godt fra. Af ham behøver vi ikke at frygte at få sten for brød. Han ved, hvad vi behøver. Han ved også, hvad vi kan bære. Og med den bøn og overvejelse i baghovedet, er det jo sådan lidt overraskende, når vi i dagens evangelie hører, hvordan Jesus af Guds ånd bliver drevet ud i ørkenen, for at blive stillet på prøve af fristeren, af djævlen. Og det er jo lige umiddelbart efter Jesu dåb. Vil Jesus kunne bestå overfor de fristelser, som hidtil har ført alle andre bort fra fællesskabet med Gud? Det kan vi læse om jo i Gamle Testamentet og også i Nye. Vil Jesus kunne bestå overfor den fristelse? Der er træk i evangelieteksten, som skal få os til at drage paralleller til andre beretninger i Bibelen. Blandt andet fortællingen om slangen, vi lige har hørt i Gamle Testamentets lektie, som fristede Adam og Eve til at spise af træet, som jo Gud har på det kraftigste forbudt dem at røre. Hvor konsekvensen så af deres ulydighed jo vil være uddrivelse af haven og en tilværelse løs reven fra fællesskabet med Gud. Og de lå jo sig frist. Guds gode vilje blev brudt, fordi mennesket ikke vil lade sin, kan vi sige, livsudfoldelse begrænses af et forbud. Og sådan er det som også i dag. Og det er uanset hvor godt det var tænkt og ment. Og en anden beretning, det er så jo fortællingen om det jødiske folks 40 års vandring i ørkenen. Gud han lover dem en fremtid i sikkerhed og i tryghed. Men løftet det her er jo en, kan vi sige, en forudsætning, nemlig at de aldrig må tvivle på Guds trofasthed, omsorg og kærlighed.
De fik ingen garantibevis. De fik ingen skøde sådan lige direkte i hånden på det land, som flød med mælk og honning, som han lovede dem. De måtte nøjes med at tage Gud på ordet, tro det. Og kun den uforbeholdende tro, tillid og løfte om en fremtid i hans hånd, den fik de at vandre på. De fik lov at gå 40 år i ørkenen. Det er lang tid. Og vente på indfrielsen af et løfte. Og så hører vi jo også, det var blandt andet fordi tvivlen den meldte sig. Hvad er det mon sandt? Er han med? Var Gud nu også i stand til at opfylde sin del af den aftale, de har indgået? For modsat den daglige uvished, modgangen og besværligheden ikke disse løfter. Hvor er Gud henne? Hvorfor skulle de tørst? Hvorfor skulle de sulte? Hvorfor skulle de gå udmattet i seng hver eneste aften? Var det virkelig Guds retfærdighed og gode vilje? I det gamle testamente blev det israelitiske folk kaldt Guds børn. Deres lange vandring skulle altid ses som en prøvelse på, hvorvidt de som hans børn kunne fastholde tilliden til Gud. Ikke blot i medgang, men også i udgang. Og det kunne de jo. Og vil den nydøbte Jesus, Guds søn, kunne det? Ja. Og det må vi virkelig sige tak for. Drevet af sult og udmattelse, så stilles Jesus over for 3 valg her. Hvormed han enten kan fastholde eller fornægte sit forhold som Guds tillidsfulde og lydige søn. For hvem siger det kun er i sit ansigtsved, menneske kan erhverve sit brød? For når nu, sådan lyder det besnærende ord jo fra djævlen til Jesus. Og det gør det også i dag for mange. Ja, for os alle. Når nu Gud alligevel ikke sørger for dig, og dog har givet dig evnen, måske muligheden, for at efterligne ham, jamen hvorfor så ikke lige tage sagen i egen hånd? Hvorfor ikke sørge for, at stenene der bliver til brød, både til dig selv og også til alle de andre, der er sultne? Tro på dig selv og dine egne muligheder, som kunne djævlen sagtens sige det. Og bilde en din. Men Jesus han svarer jo kort og kontant. Det er løgn. For der står også skrevet, mennesker lever ikke af brød alene, men af Guds ord. Og siger så videre, menneskets ønske om at leve ud af sin egen mulighed bliver oftest i stedet til deres forbandelse. For vi må i et og alt stille Gud foran alle andre hensyn. For det daglige brød, den blotte overlevelse fra dag til dag, kan ikke skænke os et godt og trygt liv. Eller for den sags skyld, frelse evigt liv. Nej, ordet fra Gud, velsignelsen, den skaber liv. Den skaber alt godt. Kærlighed. Og den anden fristelse, der drejer sig om vores stræben efter tryghed og sikkerhed. Og det ser vi også meget af i dag. Kunne vi blot etablere en sikkerhedsnet omkring vores eget liv, hvor alle tænkelige og utænkelige situationer, de var forudset. Og aldrig mere skulle blive nogen smerte eller afmagt eller afsavn. Sådan vil vi det gerne. Også den fristelse afviser Jesus med henvisning til, at den jo dybest set bygger på, så i stedet så mistillid til Gud, til hans hjælp. For når Gud en gang, som han gjorde det ved dåben, har erklæret sin kærlighed til os, så behøver vi ikke senere søge eller ligefrem provokere ham til at bevise hans udsagn, hans pagt. Det frie fald fra tårnets tinde er jo netop ikke at tro, men derimod at så tvivl om Guds kærlighed og omsorg.
Og en sidste fristelse, det er jo egentlig besnærende for alle. Tænk, om vi bare en kort øjeblik fik magt til at kunne gøre jorden til et bedre sted at leve i. Eller på. Ikke blot for nogle få, men for alle mennesker. Blot for en eneste lille knæbøjning. Også den mulighed afviser Jesus som løgn, som bedrag. Fristeren selv har ikke den magt. Han stiller til rådighed her. For riget, magten og æren tilhører Gud alene. Og med disse 3 afvisninger, der er Jesus jo det første, men han er også den eneste, der i møde med enhver menneskes fristelse har formået at bevare tilliden og stille kærligheden, lydigheden til Gud i alle første række. Så når vi i dag beder faderord, så gør vi jo det på hans ord og i hans navn. I tillid til, at han også har gjort Gud til vores far. Når vi beder, led os ikke i fristelse, beder vi jo dybest set Gud om, for Jesus skyld, at beskytte og bevare os fra nogensinde at komme i en situation, hvor vi risikerer at sætte vores tillid, vores tro til ham over styr. I bønnen, fri os fra det onde, beder vi Gud lede os gennem alt det, som vil knuse os eller ryste vores tillid til ham. Og den onde er altid på arbejde. I lovprisningen, dit er riget, magten og æren, anerkende og takke vi for, at alt godt, alt sandt, alt trygt og retfærdigt i sidste ende alene kommer fra Gud. Og når vi så til sidst slutter med et amen, lader vi denne tro og tillid til Gud være det eneste, vi ønsker at holde for sandt. Og der sige, lovet være Gud, hvor Herre Jesu Kristi Far, som i sin store barmhjertighed har genført os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Amen. Så vil vi synge det kyskes rene klæde. Det kyskes rene klæde, den værdig fører sig, og i Guds kundskab glæde sig øverlige liv. Langmodige og fromme, ud i Guds helligånd, skal de for Herren komme med kærlighedens bånd. I sandheds ord i Bibelen, Guds kraft er hed og sorg. Gud selv skal lykke give, retfærdighedens skjold. Skal imod Satan føre, og verdens løgn aftalt, og eder aldrig røre et
skal lige stærke, med sandhedsråben gå, og midt i daglig dødes, vi lever dog i Gud. Og om vi slås og trues, dog hjælper han derud. Om den vi ses at sørge, dog at sjælen glad, skal i om brødets børne, blandt hunger giv og had. Dog mange rig og finde, og få ved og fald. Se himlen selv har ende, til Gud er ellers skal. Skal vi bekende vores kristne tro? Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatius, korsfæstet, død og begravet, nedfart til dødsriget, på tredje dagen opstanden fra de døde, opfart til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Så vil vi synge Bred dine nådes vinger.
Vi vil nu holde naver, og lad os starte med en bøn. Jesus Kristus, rens mig, så jeg bliver ren. Hel mig, så jeg bliver hel. Forvandl vores liv. Fyld den med glæde. Fyld den med kærlighed. Ja, fyld vores liv med Helligånden, med tro, med håb. Lad dit sind være i os, så vi bliver redskaber for din kærlighed. Og derfor, kære Kristi venner, for at vi ret værdigt kan modtage den hellige naver, hvor vi frem for alt lægger os det på sinde, at tro, hvor her Jesu ord som her lyder og gør, hvad han befaler. For når Kristus sagde, dette er mit legeme, som gives for jer, og dette er mit blod, som udgydes for jer til syndernes forladelse, så skal vi tro, at Jesus Kristus er sendt og virkelig til stede med sit legeme og blod i sin hellige naver, således som hans ord lyder. Og af disse ord til syndernes forladelse skal vi ligeledes tro, at han skænker os sit legeme og blod til en stadfæstelse på alle vores synders forladelse. Dernæst skal vi gøre, hvad vor Herre Jesus Kristus befaler, når han siger, tag dette og spis det, drik alle deraf, gør dette til min ihukommelse. For han har givet os sit legeme og blod at spise og drikke til syndernes forladelse og evigt liv, og til ihukommelse hans hellige lidelse og død. Derfor, når vi tror og gør efter denne hans befaling, der er vi skikkede til værdigt at nyde hans hellige naver. Dertil give Gud Fader os sin nåde ved vor Herre Jesus Kristus. Og derom vil vi alle bede i det vi siger af hjertet. Vor Far, du som er i himlene, helliget blive dit navn, komme dit rige, ske din vilje, som i himmelen, således også på jorden. Giv os i dag vor daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag Herrens absolution. I Jesu Kristi navn tilsiges dig alle dine synder af nåde forladelse. I navnet Gud Fader, Guds Søns og Gud den Hellige Ånds. Amen. Og hvor Herre Jesus Kristus i den nat, da han blev forrådt, tog han brødet, takkede og brød det, gav sine disciple det og sagde, tag dette brød og spis det, det er mit legeme, som gives for jer. Gør dette til min ihukommelse. Og lige så tog han også kalken efter aftens måltidet, takkede, gav dem den og sagde, drik alle heraf. Denne kalk er den nye pagt i mit blod, som udgydes for jer til syndernes forladelse. Gør dette så ofte, som I drikker den, til min ihukommelse. Og så skal I alle være hjertelig velkommen til Herrens navebord. Det er Jesus sande legeme. Og det er Jesu Kristi blod givet for dig og mig. Og den korsfæstede og igen opstandende Kristus Jesus, som nu har givet os sit hellige legeme og blod, hvormed han har gjort fyldest for alle vores syndere.
Han styrker og opholder os derved i en sand tro til det evige liv. Fred være med jer. Vi vil synge Den idræt Gud er tækkelig. Den idræt Gud er tækkelig, som brug i ordet hænder. Har du da Jesus lovet mig, din ånd med rige gælder. Da kommer jeg til dig, giv det du lovet mig, med sandhedsvise grund, som taler hjertets grund, og ej i løgn er fundet. Her er jeg for at holde dig, dit ord med sukker over den, og i dit løfte glæder mig, gør hjertet større åben, og send den trøstermand, som rigtig kaldes kan, en ild, en du, et barn, et pant, en grønnes hånd, en salve og Guds stemmer. Kom, trøst og trøst min bange ven, kom ilde salig varme, kom du og læs din tørre sjæl, kom bort for mig arme, kom under ytre dig, kom hen for viste mig, kom røn og sjælen kvæg, kom salve hjertet væk, Guds vinger kom med styrke, og lys du kærlighedens lys, mit hjertes mørke lytte. O selv i dette ringhus, og ikke der have flytte. O Gud, jeg beder dig, styrk du mig kraftigt, min glæde, ro og ret, min trøst om hjertet bræst, er du i død og livet. Uddriv min egen sind i sind, lær mig dit kød at drikke, tag mit modvillige vilje ind, og lad mig altid strække, at holde stadighed i Jesu kærlighed, og altid færdig stå fra verdens mørke på, og himlen eftertragte. Lad os tak og bede.
Vi takker dig, Herre, vor Gud, almægtige Fader, fordi du i din barmhjertighed vil kvæge os med disse livssalige gaver. Vi beder dig, at du vil lade dine gaver komme os retteligt til gode, til at styrke vores tro, grundfæste vores håb og gøre den indbyrdes kærlighed levende iblandt os, for din søns Jesu Kristi, vor Herres skyld. Gud, vær med os, når vi er svage og ikke ved hverken ud eller ind. Vær også med os, når vi er stærke og tror, at vi ved både ud og ind. Giv os din kærlighed, så vi kan se, at der stadig er et arbejde, vi skal gøre, både for dig og for hinanden, og at du giver os kræfterne til at gøre det. Vi beder dig for alle, der må lide ud i en stor verden, hvad enten de er ramt af krig, ondskab, sygdom, corona, eller har svært ved at finde mening med livet. Gør os til dine medarbejdere, Gud, så andre også kan mærke, at også de er omfattet af din kærlighed. At vi må være gode ambassadører for dig. Velsign at være med din kirke, Gud. Jeg vil være med hver og en i det arbejde, man er givet, også i det verdslige. Tak for alle dine gode gaver og din rige velsignelse. Derfor vil vi bede den bøn, du har lært os. Vor Far, du som er i himlene, helliget blive dit navn, komme dit rige, ske din vilje, som i himmelen, således også på jorden. Giv os i dag vor daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådigt. Herren løfter sit ansigt mod dig og give dig fred. Amen. Så vil vi synge, O store Gud, din kærlighed. O store Gud, din kærlighed, jeg har ikke kan skatte. Din rigdom syn jeg intet ved, min sans er fatte. Hvordan du elsker verden så, din søn han ville give, at hver som tror på handen går, i himlen salig blive. Du søde Jesus tog dig på, du i Guds nåde ville, for verdens synd i morgen lå, din fader er for milde, så verdens meget forblik og mod, Gud ville os til regne, det på dit eje skal du låne, til fuld betaling tegne. I vor natur du klædte dig, og den med din forvente, og for vor arv i himmelrig, i mig en trældom tjente, i fattigdom og megen nød, i hunger, tørst
de fristelser og Satans død, som tid du må tage nøje. Ved Kristi død og ved hans ånd, jeg sønnen vil afstige, og verdens velløst ved hans hånd, og store kraftigt krige. Og tager jeg hen til mit slag, jeg bør dog ej forsage, jeg vinder dog fordi min sag, selv Jesus vil han tage. Så skal der Jesu dybe sorg, hans marterdød og pine, beskytte mig i hvor jeg går. Jeg skal i graven trine, i stadig håb at se forstand, min Gud på ærens trone, og takke Jesus som er vandt, mig livsens styrke krone. I stadig håb at se forstand, min Gud på ærens trone, og takke Jesus som er vandt, mig livsens styrke krone, mig livsens styrke krone. Kan I nu have en fortsat rigtig god søndag? De melder jo om godt vejr, så have en rigtig god søndag og en Guds velsignet uge også. Tak for nu, og på gensyn. My Jesus,